at lave en ny stol, det kan man sige, der er lige før man er på kanten til at spørge sig selv, om der ikke er nok stole i verden. Men så længe man føler, at man kan forbedre det en lille bit smule på dreje på nogle små knapper, få det lidt bedre, så synes jeg, det er relevant nok. Det, der kendetegner det enkle, er, at det ser så legende lidt ud. Det har betydet meget for mig, at der var nogle store danske designere, a la Arne Jacobsen og Kjærholm, fordi jeg tror, det var en af grundene til, at jeg fik lyst til at starte på det at tegne noget og lave noget. Det at være ud af en, hvad kan man sige, formuleret som skabende familie, det har bare betydet nok det, at man ligesom at der er blevet lagt vægt på det at tegne og det at lave noget. Det at tegne er jo en konkretisering af tanker. Det sværeste ved at udvikle et nyt design er vel egentlig nok, at ligesom en kat, der hænger med ryggen mod gulvet og skal nå at vende sig om, inden den rammer gulvet. Ikke? Sådan kan man godt tænke lidt i forbindelse med at udvikle et nyt design, at du ved, at når du får briefen på en eller anden led, enten om du selv har formuleret den, eller om du har fået den fra en producent, så gælder det om til syvende og sidst at lande på gulvet med alle 4 poter nedad. De ting, som vi har hængende på vores opslagstavler her, vi kalder det jo sådan nogle 3D-opslagstavler, det er jo ting, som vi godt kan lide at kigge på, men det er også ting, der har hver sin historie. Og det er referencer simpelthen. Det er både referencer fra det, vi har lavet, altså det er udpluk af prototyper, det er ting, der er produceret, og det er også færdige ting, som andre har lavet. Altså der kunne hænge en gammel propel eller en gammel båd eller et eller andet, der har lavet nogle andre. Noget, der fascinerer altså igennem den der 3D-form, det er i stedet for at have en opslagstavle med flade ting hængende, så kan man sige, så har vi en opslagstavle med 3D-objekter. Det der med at få en god idé, ja, det kan man godt sige, at man kan få, men den skal udspringe af et behov, først og fremmest, og det skal være relevant. De gode idéer, de opstår som regel kun i dialog med andre. Altså det er sjældent, der bare kommer en idé dumpende ned. Jeg kan lide noget, der er lavet ordentligt. Jeg kan lide kvaliteten. Jeg kan lide, hvordan ting er skruet sammen. Jeg kan lide, hvordan det er støbt eller høvlet, eller i det hele taget forarbejdningen, den er vigtig for mig. Det værste er jo, når man ser produkter, hvor der er valgt et forkert materiale. Altså det er jo sådan lidt for, ja, det er sådan en klassiker fejl, ikke? Research og analyse er faktisk lidt, som man kan sige, et fundament er til et hus. Det er sådan lidt altafgørende, og hvis det står godt, hvis det er lavet godt fra starten, så kommer det også til at stå lige og stramt og i orden. Hvis man definerer en kreativ proces som at tage noget viden og kombinere den viden, altså noget eksisterende viden, og kombinere den viden på en ny måde, så er det kreativitet. Jamen Vincent van Gogh, han sagde jo, at store ting er ikke skabt af impulser, men af mange små ting, der er bragt sammen. Det synes jeg er rigtig godt sagt. Kunst og design er 2 forskellige former. Den kunstneriske form er jo sådan set fri, hvor design er en meget mere bunden form. Design er jo bundet op på en masse ting, på funktion, på økonomi, på marketing, på altså en masse ting, som er givende på forhånd. Det er en bunden form, hvor kunsten er fri.